Hej og velkommen til Janes hjemmestrik. Jeg hedder Jane, og jeg bor her på Turø ved Svendborg sammen med min mand og vores lille hund. Vi har et par store børn, som ikke bor hjemme mere. Den ene er gift og bor her på øen, vores søn Christian. Han bor her med sin kone og et par børn, og så har vi en datter i Odense, som bor der med sin dejlige kæreste og deres 2 drenge. Ja, hos mig der handler det om strik, om garn, og det som jeg lige har på pindene, det som jeg har fået færdigt, og ja, det som jeg har planer om at strikke. Ja, og det er i dag den 8. maj, og klokken er kun lige 8:15 om morgenen eller formiddagen. Jeg tænkte, jeg lige skulle tjekke ind her og fortælle jer lidt om, hvad der lige er sket, sådan rent strikkemæssigt her hos mig. Jeg har lige fået min kaffe og læst mit lille andagtsstykke. Det ved I jo, at jeg godt kan lide at få startet dagen med lige og få lidt ind til refleksion. I dag der handlede mit lille andagtsstykke om det med at starte dagen med en stund sammen med Gud. Og ja, det fik mig til at tænke på for mange år siden på seminaret, der kunne de studerende, som jeg gik sammen med, de kunne ikke forstå, at jeg kunne finde på at tro på Gud. Fordi at det gav da ingen mening overhovedet for dem. Og jeg kan huske, at jeg på et tidspunkt svarede en af dem, at jamen altså, ja, fordi de havde den her holdning, jamen det der med at tro på Gud, det er da kun for svage mennesker. Og så kunne jeg ikke lade være med at sige, nej, det kan da godt være noget om, at troen på Gud er for svage mennesker. Fordi så længe at livet kører på skinner, så har man da ikke så meget brug for Gud, så har man jo fuld kontrol over sit eget liv. Men for mig der er det der med, at der er en instans højere oppe, som også kan være meget nær. Det handler lidt om at have en livsledsager, og det er sådan en relation, der skal plejes. Så det er det, jeg gør, når jeg starter med mit lille andagtsstykke. Nå, lad os komme i gang med strik. I dag der har jeg taget min merlebluse på. Min merlebluse, som er mit eget design. Jeg har fortalt om den før. Jeg skal lige sige reklame også, ikke? Fordi at garn og opskrift kan man få op ved dem, der hedder conraddesign.dk oppe i Vejle. Den her model lavede jeg for en Merle, hvor gammel er Merle? Hun er 6 år, så det er nok ved at være 4 år siden, jeg lavede den. Den er opkaldt efter hende. Fordi at mange af modellerne ved Conrad Design, de har pigenavne. Så jeg skulle finde på et pigenavn. Og så var Merle jo lige der, så den kom til at hedde Merle. Den er strikket i det her garn, der hedder Soul. Og det er sådan en skøn blanding af silke og lammeuld. Lammeuld 70% og silke 30%. Og den løber, ligesom den anden garn, som de har deroppe, jeg bruger rigtig meget, nemlig Supersoften, den løber de her 575 meter på 100 gram. Så ja, den synes jeg måske er en lille smule mere lækker end Supersoften til sommermodeller. For det får lige sådan lidt drape, eller sådan lidt mere fald på en skøn måde, når man strikker med, når der er noget uld blandet med lidt silke. Så, og den, jeg mener, jeg har lavet opskriften i 4 størrelser. Og den her er vist nok den, jeg kalder for en størrelse medium. Så det er sådan lidt en boxy model, som man starter med. Nu skal jeg lige tænke mig om. Den starter faktisk herover med en kontrastfarve, og så strikker man den vej ind. Samler masker op her, når man når dertil, og så laver man nogle udtagninger. Hvis I kan se her ved siden af på min jeans, så har jeg faktisk originalen hængende her. I de farver, som den
originalt er designet til at skulle have sådan nogle kontrastfarver. Nu skubber jeg lige lidt til det hele her. Hvor jeg har en orange kant herovre, og så har jeg den røde her, og nede i kanten har jeg så delt de to farver midt på, tror jeg nok. Ja, den røde til den ene side, og den orange til den anden side. Og så den her lille forlængelse af V-udskæringen. Jeg synes nogle gange strik må godt have sådan lige en lille kant. En lille ting, der forstyrrer øjnene lidt. Og jeg tror, at den de strikkede op ved Conrad Design og har hængende derop, den lavede de uden det her. men det kan man jo gøre, som man vil, ikke? Jeg synes bare, det var lidt sjovt, sådan lige noget der forstyrrede øjnene lidt. Så det er den, der hænger her originalt, er faktisk ret lang. Den går et lille stykke længere ned, end den, jeg har på. Jeg har simpelthen bare valgt, da jeg tog masker op her ved denne her, der valgte jeg at tage 12 masker mindre op, så den lige knap lige så lang. Det kan man jo også gøre, som man vil. Der står jo selvfølgelig i opskriften, hvor lang modellen er. Så der kan man jo justere lidt på længden, når man slår masker op her. Så det er min mærle, jeg har på i dag. Den er dejlig til sådan en lidt kølig sommerdag. Jeg synes lige for tiden, jeg synes godt nok, det er koldt om morgenen. Når man kommer ud, og så tænker nu skal jeg lave lidt ude i haven måske, ikke også? Men så kommer man ud og mærker, det er godt nok koldt altså. Men op ad dagen, når det sådan bliver lidt lunere, jamen så kan man jo så komme lidt mere ud. Og jeg synes, den her den er god til sådan lige en overgangsperiode, som vi har det nu. Så det er min mærlebluse. Ja. Så vidste jeg sidste gang, og nu tror jeg lige, jeg piller den her af, fordi jeg vil vise jer, at jeg jo sidste gang snakkede ret meget om denne her. Nu skal jeg lige have den vendt rigtigt i forhold til, hvad jeg får bag på den. Rygstykket er nemlig lidt længere. Der. Sådan. Den er blevet færdig. Og jeg fik et ekstra nøgle tilsendt, så jeg kunne få lavet kanterne. Som jeg jo fortalte jer om sidste gang, jeg ikke havde garn nok til. Og det var altså, fordi jeg fik lavet en rigtig garnsluger af en model her. Det er denne her model af Valentina Knits, og jeg har vist jer den før. Petal Wrap. Wrap Tee. Og det var lidt min egen fejl, at jeg fik lavet det til en garnsluger, fordi jeg tror, jeg skulle ikke have valgt så kraftig en bomuldsgarn. Jeg har strikket den i det her bælgarn. Og jeg så godt på banderollen, at garnet anbefales til pind 4. Og den der Petal Wrap Tee, der har jeg altså været inde og ændre lidt på den, for originalt er den faktisk strikket i noget ret tyndt garn, og så ned på en pind 3. Men jeg havde det her garn liggende, og så tænkte jeg, okay, så sniger jeg den op på pind 3,5, og det må jeg kunne få til at passe. Størrelsesmæssigt har jeg egentlig også fået det til at passe meget godt. Og jeg synes, det færdige resultat er blevet rigtig fint. Jeg ved bare ikke helt med farven, altså til mig, den her. Jeg føler mig lidt som en... Ej, det ved jeg ikke, om jeg kan sige, men jeg føler mig sådan lidt som en gris, når jeg får den på. Måske jeg virkelig bare skal gå ud og få noget sol, men jeg ved det ikke. Altså, jeg er lidt svært ved at forlige mig med farven, så det kan være, at jeg sætter den til salg. Så nu ser jeg lige ad. Men den var sjov at strikke. Altså det, der er rigtig sjovt, det er det her op, ikke? Og så når man kommer ned på den anden side af de der viklermasker der, så er det jo bare glat strik. Men på vrangsiden. Man vender sit strikkearbejde rundt, og så strikker man på indersiden, så vrangsiden kommer ud af. Og så når man kommer ned til rib, så vender man rundt igen. Så det er sådan set nemt nok, men det er også lidt kedelig strik. Og så var der jo det blev lidt tungt for mig at sidde med.
Jeg brugte 8,5 nøglegarn. Faktisk lidt mere end 8,5 nøglegarn. Så ja, jeg skulle have fat i 9 nøgler for at kunne lave den her færdig. Og så er vi altså oppe på 450 gram. Og det synes jeg egentlig er forholdsvis tungt. Så godt jeg ikke skal op og have de helt store størrelser, så vil det jo virkelig blive noget af en brynje, ikke? Så, men nu ser jeg lige, hvordan skæbnen bliver med den her. Det kan godt være, at jeg bare sælger den til den første og den bedste, der kommer forbi. Nu ser vi. Ja, men den har sådan lige brystmål på 100. Så den er sådan en, jeg ved ikke, størrelsesmæssigt er det jo sådan en large, extra large. Large i hvert fald, jeg tænker. Ja, så det var det. Og så har jeg faktisk glædet mig rigtig meget til at fortælle jer om en teststrik, som jeg har lavet, som jeg var så heldig at få lov til at strikke på. Nu tager jeg lige den her af igen. Og så skal jeg nemlig vise jer. Jeg luftede det lige for jer sidst, at det er en model af hende, der også har en strikkepodcast, nemlig Ina Randbo. Hun har en podcast sammen med Pia, hvad hedder hun? Pia Trans, er det ikke sådan hun hedder? Jo. Den hedder hold nu op, mand, hvor mine ord er langt væk. Misnit og mesterværker. Og hun har lavet en model, som da jeg så den, så tænkte jeg, ej, det kunne jeg godt tænke mig at prøve at strikke. Men det kom lige efter, jeg havde siddet med en lyserød. Og jeg var ret træt af at strikke med det der lyserøde garn der. Også fordi, at bomuldsgarn er lidt hårdt ved fingrene for mig. Jeg strikker oftest i uld, så det der med at skulle strikke i det her garn, det var altså lidt hårdt ved mine fingre. Så da jeg lige havde strikket den lyserøde, så tænkte jeg ved mig selv, ej, jeg skal ikke strikke det garn forløbig. Ej, det er altså ligesom om, at modellen ikke rigtigt, det er som om kameraet viser det hele lidt for neden. Det er også lige meget, jeg kan jo egentlig bare holde den op for jer, så kan I måske bedre se, hvordan den ser ud. Om lidt så tager jeg den simpelthen på, så kan I se, hvordan den sidder, ikke? Ja. En rigtig fin model. Hov, jeg skal lige sørge for, fordi skulderen går nemlig, skuldersømmen ligger nemlig sådan omme bagved, faktisk. Da jeg lige så den, efter jeg havde strikket en lysrød, så tænkte jeg, det kunne være meget sjovt at prøve at strikke den. Kusinen. Men jeg var også sådan lidt, kan min finger holde til det en gang til? Så jeg var sådan lidt, skal ikke. Men jeg var så heldig at blive udvalgt til at prøve at teste den. Og ved I hvad, jeg tager den lige på lige et øjeblik. Se nu der. Se nu her. Den sidder simpelthen bare, ligesom den skal på mig. Fantastisk. Virkelig, virkelig skøn. Den bliver jeg rigtig glad for. Blå er min farve. Nå, jeg testede den i størrelse 2. Og faktisk troede jeg først, at jeg skulle teste den i størrelse 3. Og det var jo noget med, at man kigger lidt på brystmål, ikke? Og da jeg så, at nu siger jeg noget, som kan være lidt svært at forstå, men jeg er nødt til, når jeg strikker noget til mig selv, at tage en lille smule højde for, at jeg er krumrykket. Og det vil sige, at hvis det bliver for bredt, så sker der det med min krumme ryg, at så begynder det her ned bare at stå ud sådan her.
har jeg jo selvfølgelig mange års erfaring i, at det ved jeg godt. Hvis jeg skal have noget på, som er meget bredt, så kommer det til at gøre sådan her om bagved. Med mindre, at modellen også er ret lang. Og der har jeg selv designet den der klantrøjen med tern, som jeg også tidligere har vist, en lyseblå med tern. Med striber hver vej i hvert fald. Den er ret bred, men den har også længden med sig, sådan så at den ikke laver det der tilt ned for neden på min krumme ryg. Så da jeg egentlig var gået i gang med at strikke størrelse 3 i den her kusinen, så kunne jeg se, at den bliver bare for stor, fordi så får jeg lige præcis det problem med min ryg. Så jeg var nødt til at skrive til en af jeg strikker altså størrelse 2, og heldigvis så jeg, at der ret hurtigt var en, der sprang til og gerne ville strikke størrelse 3, for jeg havde det lidt dårligt med det. Fordi I ved, når man skal bruge tester til de forskellige størrelser, så er det jo meget rart, at man ligesom som designer ved, at nu har jeg de her folk at gøre med, og de strikker de her størrelser. Når der så pludselig er en, der ændrer beslutning, så er det sådan lidt irriterende, fordi hvordan får man så det der puslespil til at hænge sammen med, at man gerne vil have alle størrelserne testet. Og jeg ved, at Inas egen model også er en størrelse 2, så jeg havde det lidt dårligt med, men jeg kunne bare se, at hvis det er en bluse, jeg selv skal kunne bruge, så dur det ikke at strikke størrelse 3. Så jeg håber, hun, hvis hun ser med her, Ina, jeg håber, du tilgav mig den der beslutning. Jeg tog den da heldigvis ret tidligt i forløbet, og jeg kunne se lige med det samme, der var en, der sagde, så vil jeg gerne have lov at strikke størrelse 3. Så jeg håber, du fandt en til størrelse 4 også. Nå, men i hvert fald, så kom jeg, man starter med at strikke ryggen, og den har den her utrolig skønne konstruktion. Jeg tror, man kalder den, nu må jeg ikke lige hænge mig op, det ved Ina bedre en hel masse om. Ja, er det ikke den, man kalder europæisk skulderkonstruktion? Det behøver jeg jo ikke forholde jer til. Men i hvert fald, man starter med at strikke ryg ned til ærme, der hvor ærmegabet slutter, hvor man også lige tager lidt ud. Og så samler man masker op og strikker det her stykke, hvor man også lige tager lidt ud, indtil man kommer herned, faktisk midt på, og så strikker man den anden også hen. Og så samler man her foran og strikker forstykket ned til ærmegabet her. Og så samles det hele jo selvfølgelig, og så strikker man det hele vejen ned og laver en drejet ribkant. Der er drejet rib på den her, og den er rigtig fin med sådan en vrangpind, der ligger lige før ribberne, kan man sige. Ja. Og så skiftede jeg godt nok mening og strikke størrelse 2, men jeg vil også gerne sige, at jeg havde mange overvejelser, og det er egentlig det, der er det fede ved. Det kan godt være, at jeg bliver lidt hooked på det der med at teststrikke faktisk. Fordi jeg opdagede pludselig, at jeg sådan forsøgte at komme i hjernen på stjernen, har jeg nær sagt, de der tv-programmer, hvor der er nogen, der prøver på at komme ind i hjernen på et andet menneske. Og det er jo det, man gør, når man prøver på at regne ud, hvad er det, en designer har tænkt med det her strik. Og det tænker man måske ikke så meget på, når man bare køber en strikopskrift, fordi så er den ligesom færdig. Og den er jo testet forhåbentlig, ikke? Men når man selv skal teststrikke noget, så er man nødt til lige at prøve at endnu mere at komme ind i hjernen på stjernen, for lige at finde ud af, hvad er det, hun vil. Og også fordi der jo så også vil være nogle ting i opskriften, som lige skal korrigeres lidt, eller man skal sådan lige, det er jo det, man teststrikker for at finde de der eventuelle fejl, og hvad der nu kan være, ikke? Og så var der lidt snak omkring det der med også, da mønsterstykket her kom, skal det gå helt ud i kanten. Herude ligger der nemlig, altså ærmet er først sat på herude, hvor man har hæklet rundt, og så samler man masker op. Det er faktisk en forholdsvis enkel teknik, og der er længe i opskriften til, så man kan se, hvordan man gør. Men det stykke her, inden mønsterstrikket, hvordan skal det takles i forhold til, at der kommer 2 tråde der? Og Ina har selv forsøgt, om man skulle gå helt ud, og det tror jeg faktisk heller ikke vil blive særlig pænt, for så skal den brune tråd trækkes ret meget.
Så det er sådan lidt intarsia, altså hvor man lige her, når man skifter farve, så skal man lige have trådene rundt om hinanden, for lige at lukke det lille bitte hul, som det giver at lave et trådskifte. Men ellers var mønsterstykket lidt sjovt for os alle sammen, fordi vi brølede os alle sammen. Og fordi på vrangsiden af det her mønsterstrik, der skal man nemlig lave en retmaske. Alle de blå her hos mig, de har her på retsiden, der ligner det en vrangmaske, fordi jeg på vrangsiden har strikket en retmaske. Og det kunne vi ikke rigtig, det stod nede i symbolerne under det her mønsterark, som så fint var i opskriften. Men vi har alle sammen haft hovedkuls travlt med bare at skulle i gang med at strikke det mønster. Det er måske også det, der i virkeligheden er det sjoveste, når man lige skal strikke noget andet end glat, ikke også? Så vi faldt alle sammen i gryden, han har sagt, og lavede den brøler, at vi ikke fik lavet en retmaske på vrangsiden i den der bundfarve. Det var lidt sjovt, så det måtte vi så. Jeg tænker mig selv, jeg bliver aldrig tilfreds, hvis ikke jeg har teststrikket rigtigt. Altså hvis ikke jeg har gjort, hvad jeg kunne for at gøre, som hun har tænkt. Så giver det jo ingen mening. Så er det jo bare en skabelon, og så gør jeg, som det passer mig. Men det var lidt sjovt, at vi lige alle sammen, jeg var faktisk næsten færdig, jeg var nået hernede til, indtil Ina gjorde os alle sammen opmærksom på, hov, I skal lige prøve at være opmærksom på. Man kunne ikke se det på hendes udgave, måske fordi bundfarven var omvendt i forhold til her. Hendes bundfarve er mørk, og så har hun lys mønsterfarve. Og den lyse mønsterfarven i det hele taget, den er jo kun glat strikket. Altså ret på retsiden og vrang på vrangsiden. Så det var den der underspillet her i det her, altså bundfarven. Det var den, der lige skulle have en vrangmaske. Og det har en effekt. Så hvis man kan se det, det giver lige noget struktur, en kant til strikket, at den vrangmaske lige var der. Så ja, så det synes jeg faktisk, det var en fed ting at prøve at strikke den. Og ja, jeg synes også, jeg fik den lavet i en fin længde. Og ved I hvad? Det der med, om det her garn er meget tungt, som jeg var inde på sidst. Ja, det er jo et bomuldsgarn. Det er jo tungere, og løbelængden er jo ikke så lang på det her bælgarn. Det løber 120 meter på 50 gram. Jeg har brugt, nu skal jeg lige tænke mig om, jeg havde 8 nøgler af den blå. Jeg har kun brugt 6,5 nøgle af bundfarve. Og så har jeg brugt, hvad der svarer til omkring et sted mellem 15 og 20 gram af den her. Så den samlede vægt på den her bluse er jo i hvert fald 100 gram mindre, end den er på den lyserøde, som jeg strikker på pind 3,5. Den her er strikket på pind 4, som også producenten af garnet anbefaler. Og det skulle man måske nogle gange tage lige og skele til Jane Jørgensen, når man går i gang med noget. Jeg kunne måske godt tænke mig at strikke den lyserøde der op igen, den der Petal Wrap Tee. Jeg skal nok bare vælge en anden farve, fordi jeg kan mærke, at jeg ikke er ret vild med den farve, faktisk. Når det kommer til stykket. Det er sådan noget køb, I ved, godt tilbud, så køber man lige nogle farver og tænker, det kan jeg lave. Men I kender sikkert også det der med, at man skal vælge farver på en hjemmesides skærm, og det er ikke altid så godt gengivet, som man håber. Så man kan nogle gange få sig en overraskelse, når det kommer ind ad døren. Det kender I sikkert til alle sammen. Så det her, det er altså en lettere bluse, selvom størrelsen jo faktisk er den samme, kan man sige. Der var en enkelt ting også mere, og det var det der med størrelsen, som jeg kæmpede lidt med. På grund af min ryg. Ikke fordi der er jo noget galt med størrelsesangivelsen i opskriften. Det er jo så fint beskrevet det hele. Men hvad er egentlig et brystmål på en bluse? Det tænkte jeg også lige selv på.
også som refleksion i forhold til, hvad jeg selv... Jeg designer jo også selv lidt en gang imellem. Hvad er det, man mener, når man siger et brystmål? Altså, hvis der taler om en meget boxy model, som ikke på den måde er façon. Altså, her er der jo lavet nogle udtagninger, og jeg har fået den til at sidde, så den egentlig passer mig. Hvis man har den meget boxy, så er man jo egentlig ligeglad med, hvor henne ens brystmål er. Så er den jo bare på det bredeste sted. Men her, der blev jeg i tvivl, fordi at jeg skulle ramme, i hvert fald så mit brystmål på 100 kunne være i den her model. Og selvom at der stod, at det kunne det, altså brystmålet er godt nok kommet ned, det bredeste sted er kommet ned der, hvor blusen også er bredest. Men det er den egentlig kun, fordi jeg valgte at forlænge med 1,5 cm, fordi jeg var bange for, at det stykke heroppe var mit brystmål. Så jeg forlængede en lille bitte smule, for lige at... Ja, men altså det er jo sådan nogle overvejelser, man har, ikke? Og hos mig, der handler det udelukkende om, at jeg har en krum ryg. Så jeg skal have det til at passe, så det sidder fornuftigt på mig. Og det synes jeg, det gør. Og jeg synes, hendes beskrivelse hele vejen igennem er rigtig fin. Og så har jeg den brune farve her, den har jeg jo mere end et halvt nøgle tilbage af. Og jeg har faktisk bestilt i en lys, helt lys, sådan ikke beige, men sådan kølig lys bund. Og så vil jeg prøve at strikke den op igen, uden at forlænge. Uden at forlænge med 1,5 cm her, fordi i størrelse 2, der skulle den nemlig kun det stykke fra, det skulle kun være 12 cm ned. Men jeg tog 13,5. Og så havde jeg jo det problem, jeg skulle lige også passe mit ærme til. Så der begyndte jeg at tænke lidt for meget selv. Der skulle jeg egentlig bare have gjort, som opskriften sagde. Det var så lige en lektie til Jane Jørgensen her. Ja, men den kan I roligt gå i gang med, når den bliver udgivet. Det tror jeg, Ina, hun har nogle eksamener og sådan noget. Hun har hovedet fuld af alle mulige skoleting, og det kender jeg fra min egen tid som lærer. Jeg var tit ude som censor i tysk, så jeg kender godt det der stress. Hun vil gerne have opskriften nu så hurtigt som muligt, inden hun ramler ind i sådan en periode med det. Så den er lige på trapperne. Jeg tror også, hun er ved at oversætte den til engelsk. Det er sådan noget af det, jeg selv springer over. Når jeg laver opskrifter, så laver jeg det egentlig lidt for min egen skyld, fordi så kan jeg strikke det op igen. Jeg har egentlig ikke det der for øje med, at nu skal jeg sælge en hel masse opskrifter. Og nu siger jeg noget, som I måske ikke tror er rigtigt, men det er det altså. Jeg har mine opskrifter, jeg ved ikke, har jeg en 8-10 stykker eller sådan noget, liggende ude på Ravelry. Der kan I finde mig under Jane Jørgensen eller Janes Hjemmestrik. Jeg tror sidste år, der solgte jeg et sted mellem 8 eller 10 opskrifter i alt på et helt år. Og det er altså noget med, at jeg ikke er særlig god til at promovere mig selv. Jeg er ikke rigtig god til det der med hele tiden at smække opslag ud på de sociale medier. Jeg er ikke ret god til at sælge mig selv. Jeg indrømmer det blankt, og jeg bruger heller ikke Ravelry sådan, som jeg måske burde gøre med at indskrive alle mine projekter og alle mit garn og sådan noget der. Jeg overgår ikke rigtig de der digitale ting og sager. Jeg vil egentlig bare helst have lov til at strikke. Ja, sådan er det med mig. Men jeg ser, hvis I skriver til mig på Instagram, hvis I har nogle bemærkninger til noget af mit strik, og der hedder jeg Janes Hjemmestrik på Instagram. Jeg er også på Facebook, der hedder jeg bare Jane Jørgensen. Hvis I lægger nogle kommentarer på den her video, det er der ikke så mange, der gør, og netop måske fordi der ikke er så mange, der gør det, så ser jeg det jo. Og så svarer jeg også.
Så hvis man har nogle bemærkninger, så er man velkommen til det. Det betyder nemlig, jo mere der bliver klikket på min profil på YouTube her under sådan en video som den her, jo mere bliver jeg jo synlig. Og det kan jo være meget godt. Jeg vil ikke sige, jeg har det ikke som ambition, at jeg absolut skal have tusindvis af følgere. Det har jeg ikke. Men det er også lidt sjovt at have den der kommunikation med folk omkring strik. Altså fordi det man selv er grebet af, det synes man også er dejligt at have fællesskab omkring. Så I er velkommen til at bare trykke like, eller hvad I nu vil derude. Så. Men hvad har jeg så på pinde lige nu? Ja. Nu opdager jeg lige, at jeg har ladet det halve af det ligge inde i stuen, faktisk. Men jeg har noget af det med herinde. Der sker tit det hos mig, at når jeg er færdig med et større projekt, når jeg er færdig med en bluse eller en trøje, eller sådan de der sjaler eller sådan noget, så laver jeg lige sådan et lille mellemprojekt, mens jeg tænker over, hvad er det så nu, jeg skal bruge min strikkeenergi på her på det næste. Så det, der er begyndt at ske her hos mig, det er, at jeg begynder lige at smække nogle masker på en pind, så jeg lige kan strikke en sok. Og det har jeg også gjort her. Det er min egen sokkeopskrift fra tåen af og op. Janes, og den hedder egentlig Janes raksok. Men her er der jo ikke tale om en rest. Men det er den opskrift, jeg har brugt. Min datter har fødselsdag til august, og de skal da have sokker i familien, når de har fødselsdag. Og min datter, hun skal da ikke have sådan nogle kedelige sokker. Hun skal da have noget med noget spral i. Så da jeg så den her lyserøde farve, og jeg skulle bestille noget strømpegarn hjem på et tidspunkt, så tænkte jeg, hun skal da have nogle lyserøde sokker til sin fødselsdag. Så jeg har lavet den første, og jeg har lavet lidt af nummer 2. Mens jeg sidder og tænker lidt over, hvad er det så lige, jeg skal have på min pinde. De her sokker, de er strikket i, har jeg den med herinde? Nej, det har jeg så heller ikke. Men det er den strømpegarn, eller sokkegarn, som I nok kender. Den, der hedder Fiesta fra Drops. En dejlig, sådan dobbelt strømpegarn. Dobbelt cykelsestrømpegarn, så det går hen og bliver en sokkekvalitet. Jeg har strikket på pind 4. Jeg er ikke så glad for at strikke strømper på pind 2,5. Jeg synes, det tager en evighed. Og så skal man strikke nummer 2, og det synes jeg er dødens pølse, altså. Men sådan et par hurtige raksokker på pind 4, altså den her strikkede jeg i går. Eller var det i forgårs? Den her strikkede jeg i forgårs. Og så strikkede jeg noget på den her i går. Og så var det, jeg slog op. Men jeg har alligevel heller ikke strikket mere end ribben, så der er ikke så meget at vise jer. Men den, der hedder Thea fra Tante Grøn, en slipover. Jeg kan så vise den lidt bedre frem næste gang. Thea slipover. Og den strikker jeg i en masse tråde, og det er nok derfor, jeg ikke har taget det med herind. Fordi jeg har, og det kan jeg godt vise jer, jeg har nemlig på et tidspunkt købt ved garnspecialisten. Der købte jeg et kæmpe stort, en cone hedder det. Prøv lige at se her. Er det ikke en flot farve? Det synes jeg. De havde sådan noget live udsalg på nettet, som jeg lige en dag tilfældigvis så. Så tænkte jeg, jeg hopper lige ind og kigger, hvad de har. Og så faldt jeg i gryden, og så købte jeg sådan en cone her. Og det er egentlig kvalitet, som om, at det var strømpegarn. Fordi at det er 70% merino, uld, og så er det 30% polyamid, men det er overhovedet ikke strømpegarn. Fordi at tråden er som en følgetråd. Den er, ja, det kan jeg jo slet ikke gengive, men den er virkelig, jeg tænker, at den løber nok 1200 meter på 100 gram, fordi det har jeg nemlig strikket med før. Så den vil jeg strikke
en Thea slipover med. En Thea Vest, tror jeg den hedder, Tante Grøns. Jeg viser den jer næste gang, fordi det ligger lige langt væk. Og når det ligger langt væk, så er det altså fordi, at for at kunne strikke på pind 6, som opskriften siger, i det her garn, og sådan ramme den rigtige strikkefasthed, så har jeg vundet op, så jeg strikker med 6 tråde. Og det er virkelig bøvlet. Jeg siger jer bare, at det striktøj, det kommer jeg aldrig til at have med ud af huset. Det ligger sådan inde i stuen, der hvor jeg sidder og strikker, der har jeg en kurv stående, og de 3 af nøglerne ligger ned i kurven, og de 3 andre nøgler ligger foran kurven, og jeg sidder simpelthen og holder øje med, at der ikke går ged i det, fordi at, ja, men jeg ved da heller ikke, hvorfor jeg absolut synes, men det var bare farven, jeg tænkte, du kan da være fedt at have en til at slippe over i den her farve her. Og jo mere man, altså nu har jeg jo så sat 6 tråde sammen, og det betyder, at den der melering sådan endnu mere bliver tydelig. Ja, men altså, sådan noget som det her, jamen jeg købte den jo simpelthen fordi, at jeg ikke bryder mig så meget om at strikke med mohair. Og der er jo rigtig meget mohair i alting. Og så strikkede jeg sidste år, og den har jeg faktisk også tænkt mig, at jeg vil lave igen. Den der ærebluse af Lise Renner. Og der er også mohair i. Der er sådan en rigtig tyk, chunky uld. Og så er det sådan meget netagtigt, hvor at der så skal være noget, den tynde, det er sådan noget mohair. Og der har jeg altså faktisk også brugt noget af det her. Jeg har den ikke mere, fordi der var en, jeg havde den på, og så var der en, der så den, og så sagde hun, at den måtte hun eje. Så den fik hun med hjem. Men det er noget bøvlet, altså, fordi det er ikke bare, den kan ikke bare altså sådan en tråd, tynd merino-tråd, ja, den har en lille bitte smule fluff, og det er så også ligesom det, der berettiger, at man kan bruge den som en følgetråd, men den erstatter jo ikke helt en tråd mohair, så der skal flere tråde til. Så, men nu prøver jeg simpelthen at lave en hel vest kun i det her garn. Og jeg er spændt på også, hvor meget der går til, men jeg har i hvert fald rigeligt her, og jeg tænker, jeg har også til en mere, hvis det var det. Så den var lidt dyr, den her, men der var også meget på den. Altså, der var virkelig mange gram på den. Så det vil jeg strikke på lige nu, og jeg ærger mig lidt over, at jeg alligevel ikke tog det med herind, så jeg lige kunne vise jer det, og om ikke andet så opskriften. Men jeg gider ikke at rende ind og hente det, fordi at, ja, nu er tiden også gået. Jeg kan se, at jeg har været på i 37 minutter. Det gør vi lidt mere ud af næste gang. Men glæder jeg til at kigge på denne her kusine inde på Inas profil. Hun er også på Ravelry, I kan finde hende. Ja, hvis nogen overvejer eller synes, at det kunne være fedt at eje sådan en her, så skriv til mig. Så finder vi der ud af det, fordi den kan da nemt blive din, hvis du synes det. Ja, den her farve. Altså jeg kan godt se, hvis man nu blev lidt solbrun, så ville den være flot. Men det er alting jo. Alting er jo flot, når man er solbrun. Ikke? Så ja, jeg tror ikke, jeg skal trække den længere. Jeg vil sige tak for den her gang. Jeg håber, du har hygget dig og fået lidt inspiration til, hvad du måske skal i gang med at strikke. Og så vil jeg ønske jer alle sammen en rigtig dejlig solskinsdag derude. Og vi ses igen om 14 dages tid eller deromkring. Så ja, ha' det godt. Hej.